Har I lavet det? Ja! Yeah! Det har vi også, og nu går det snart løs igen, når vi er tilbage med vores helt nye liveshow, Aliens Revanche. Find billetter og meget mere info på aliensrevanche.dk. Hej dudes, det er Kim her, velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Roblox, hvor vi i dag tjekker Energy Industry, hvor det gælder om at bygge et kraftværk, et kæmpe kraftværk, og lave så meget energi, at man overtager hele verden, så det er vores plan i dag. Vores mål er, som altid, at overtage hele verden, men inden vi sådan for alvor går i gang med videoen, skal jeg lige vise jer noget, som jeg har opdaget, som jeg ikke engang vidste var en ting, ikke også? Der findes noget, der hedder Danish Game Awards, og det kommer til at foregå den 25. den 5. december i 2019. Men ikke nok med det. Jeg er tilsyneladende blevet nomineret til en pris. Jeg har ikke hørt noget. Ingen har sagt noget til mig. Jeg har ikke anet det her var en ting, før jeg tilfældigvis faldt over det. Årets gamer på YouTube. Der kan man stemme på Lasse Vestergaard, Craner, Comkeen. Det er mig, Trier Gaming, Bokuen 1 og Marie Watson. Ikke også? Jeg ved ikke, hvor de har de her navne fra, men jeg er en af dem, ikke også? Jeg er en af dem, og det betyder, at hvis du har lyst, så kan du gå ind og stemme på mig til Danish Game Awards. Jeg er en om, hvad det indebærer. Jeg kender ikke det her awardshow, vel? Men ved du hvad? Du kan stemme på Comkeen. Det er super nemt. Du skal bare gerne stemme. Og så er der også årets gamer på Twitch, årets danske e-sportstjerne, årets e-sports... Hvordan skal vi ikke lige stemme på dem alle sammen her, mens vi er her? Comkeen, det er lidt plat at stemme på sig selv, ikke også? Jeg stemmer selvfølgelig ikke på mig selv. Jeg stemmer på Lasse Vestergaard. Ja, Craner, han er super god, men han laver ikke dansk content. Så jeg ved ikke helt, om det skal være ham. Jeg stemmer på Lasse Vestergaard. Du må stemme på lige den, du vil, ikke også? Årets gamer på Twitch. Det er svært. Det eneste Twitch, jeg ser sådan, det er engelske. Nogle gange ser jeg Brian from Denmark. Ved du hvad, vi tager Brian from Denmark. Man skal klikke stem. Årets danske e-sportstjerne. Det er nemt, ikke også? Det er Zipex. Hvor er Zipex sådan? God damn it. Okay, det er fint nok. Det er fint nok, så er der selvfølgelig Device. Det kan ikke være andre, for mig i hvert fald. Årets e-sportsforening, det ved jeg virkelig ikke. Jeg kender Sørby, og jeg kender Hydra. Hvordan, vi klikker Sørby. Sørby er en ting. Årets ildsjæl. Det kunne godt være Fjallefar. En ildsjæl, det er sådan en, der gør et ekstra stort stykke arbejde for et eller andet. Og det kunne godt være Fjallefar. Årets spilproducent. God damn, jeg kender Beta Dwarfs. Jeg kender IO. Okay, IO, det er dem, der har lavet Hitman, ikke også? Hitman, årets event. Og det kan kun være Blast Pro. There we go. Vi har gjort det. Det er også Danish Esports Awards, der er link i beskrivelsen. Hvis du vil og give en stemme på mig eller andre, det er også? Men nok om det, ikke også? Vi er kommet for at danse. Vi er kommet for at spille Energy Industry. Og det her, det er mit kraftværk lige nu. Jeg har 0 penge og 0 nothing. Jeg har nada. Inventory. Gud for, vi har et eller andet her. Vi har ledninger. En primitiv generator. Det skal vi en primitive transfer. Convert energy. Okay, så den her. Be careful around this. It gets really hot. Så den her er der, hvor vi skal have vores strøm hen, tror jeg. Hvis vi sætter den her. Hvor mange har dem? Okay, jeg havde kun den ene. Så har vi en primitiv generator. Den kommer til at lave alle penge på, den her. Den sætter vi her. Ja, og så har vi været ledninger. God damn it. Jeg går ud fra, at den skal være her. Hvordan fanden tager jeg derind? Det kan jeg ikke. Okay, men det er lige meget. Jeg kan bare gøre sådan her. Move. Der. Har vi gjort det? Vi laver penge nu. Vi laver næsten ikke nogen penge. Hvordan laver vi flere penge? Det der, mand. 5 penge. Vi har 5 ledninger tilbage. Okay, vi har 8 penge. Det er en start, ikke også? Hvad kan vi købe? Generate machines. Jeg går ud. Vi skal vel have flere transfers. Koster 100 den her. Den her har vi. Transfer one energy unit every second. Okay, så industrial wire. Det er fint. Small transformer. Jeg vil have sådan en til at dele det op, fordi jeg har en idé om, at kan jeg godt sætte en generator mere på her? Det tror jeg ikke, jeg kan. Hvad er der? Lad os lige gå ud og se, hvad har andre gjort. Prøv at se om det her. Okay, det ser pænt ned ad noget, det der. Okay, så hvordan gør du her? Nå. Se, han har sådan en her per styk. Goddammit, det skal jeg da også have, så. Seriously? Kan man ikke stå dem sammen på en eller anden måde? Er der ikke andre folk på den her? Okay, der sker noget her. Vi må kunne se, hvordan andre gør det. Se, ham her har haft nogle krydsnogen her. Enten er det krydsnogen, eller også så... Jeg ved ikke, hvad gør den der? Okay, den står bare og vipper. Eller også så er det bare en, der er lagt på... Tror jeg bare, jeg kan gøre det også? Sådan så man kan... Okay, det finder jeg ud af. Så kan vi lave... Hvis jeg går ind og tager den her for eksempel. Kan jeg lave... Nej, jeg kan ikke sætte sådan en her.
Jeg kan ikke sætte sådan en der. Okay. Okay, så det er ikke sådan en, vi skal. Machines, generators. Nej. Er der noget kryds her? Hvordan? Energy boiler. Hvordan har ham det gjort? Industrial wire. Hvor med alting er, ikke også? Vi skal have noget her. Vi skal have sådan en her mere, tænker jeg. Be careful, get really hot. Vi skal have sådan en her mere, ikke også? Bye. Boop. Okay, så lad os lige prøve at se, hvad vi kan med det. Vi kan ikke tilslutte strøm andre steder her, vel? Nej, så ikke sådan noget. God damn it. Okay, hvis jeg sætter dig her, det sker der vel ikke noget ved. Hvad hvis jeg gør sådan der? Nej. Du er ikke forbundet der, vel? Nej, det er du ikke. Det kan jeg ikke, det der. Det kan jeg ikke. Skal jeg virkelig have sådan en der mere? Okay. Det er ikke noget problem. Det gør jeg bare. Det er ikke noget problem. Hvis spillet vil have, at køre sådan en mere, så for dig. Så køber sådan en mere. Sådan der. Okay, hvad var det sådan en kostede så mig? 100! Det er slet ikke penge til. Det er slet ikke penge til, mander. Hvad gør det her? Hvad kan vi have? Codes. Og hvad er der nogle koder måske? Tomato soup skulle være en kode. Redeem. Code to successfully redeem. Hvad har vi så fået? En, hvad for en? The tweets for mig. Hør den her. Det er mega fint. Der kan vi sætte 4 til jo. Det er da det vi skal have. Okay, det er så meget det vi skal have. Fordi så kan vi sige den her. Move. Det er. Den her. Move. Det er. Se nu bare det her. Move. Det skulle vi have haft hele tiden det her jo, mander. Hej Malte, godt at se dig. Vil du også godt tænke sådan en? Ja, det er meget svært at få. Jeg ved ikke, hvordan du skal få sådan en. Det er meget svært at få fat i sådan en i dag. Det er meget svært at få sådan en i dag. Nu kan vi jo købe. Må jeg se her. Nej. Det er generators. Vi kan købe den her. By converting you into a hamster. Okay, det er sådan en, vi selv skal løbe på. Okay, vi kører lige to af dem her først. Bye. Det er, fordi vi er sindssyge. Det er. Virker det? Laver vi penge nu? Den virker ikke, den her. Virker den ikke? Hvad gør jeg? Lad os lige prøve at se, kan vi læse om den her? Transfers, machines. Okay, er der noget? Transformer, okay. A rare of this items upgrades energy and makes it worth more. Så den opgraderer bare energi. Okay. Hvad nu, hvis vi så sætter den her? Laver den så penge nu? Den laver penge nu? Okay. Alright, fint. Fint. Men okay, bliver den så mere værd nu? Så hvis vi går ind her, D'er, så burde vi kunne sætte den her på her, ikke også? D'er. Laver vi så monetos nu? Lidt svært at sige, at vi laver mere. Jeg kan ikke se. Der står stadig kun en sekund her. I don't know, vel? Jeg ved det ikke. Det, vi gør noget, ikke også? Vi gør noget. Jeg er ikke sikker på, at det virker. Og rolig nu. Okay, så vi kan købe. Vi skal have den her. The generous power by converting you into a hamster. Det er den, vi skal have. Det er mega meget, den vi skal have. Den koster 100 bananer. Ja. 8000 for powerplant generator. Jesus Christ, det har vi ikke nu. Jeg er ikke sikker på, at vi laver flere penge på det her. Vi kan prøve lige at withdraw den her. Se, den laver penge, ikke? Det er som om, den laver lige så mange penge som før. I don't know. Måske kan den her ikke tage mere. Proof. Nej, Malte. Han fik stød. Måske kan han ikke tage mere. Just to be careful. Måske skal vi have en bedre af dem her. Okay, det kunne mega godt være. Den skal vi bruge 250 til. Okay. 250. Den kører vi lige om lidt. Okay, jeg troede først problemet måske var ledningen. Jeg har købt en industrial wire nu, som kan flytte 6 energi ad gangen. Men jeg tror altså problemet er denne her. Jeg tror, at det er den, der er gøjet, fordi den her har masser af energi lagret i sig, og det er som om, den kan ikke komme af med det hurtigt nok. Det vil sige, at vi skal opgradere denne her, og for at opgradere den, så tænker jeg nok, det lyder dyrt, for det er det også. Vi skal bruge 250, men det har vi nu, ikke også? Det har vi nu, så det vi kan gøre, er, at vi kan købe den her, buy, boop, og nu, prøv at se her, withdraw vi den her, boop, så kommer den op og være på 10, tror jeg. I don't know, det gør den så ikke, men så kører vi den her. Og nu kommer vi til at lave kassen. Nej. Er I klar? Det er. Han har gjort det. Se nu bare der. Nu laver vi 2 i sekundet. Stabilt. Ikke også? Ligesom Emil vil sige. Stabilt Emil. Okay, så den. Du kører det bare. Den er. Ja, se nu kommer den af med det. Så det er vores moneymaker det der. Hvorfor laver den 0 sekundet? Okay, I don't know. Og det er vores moneymaker. Og vi har nu noget ekstra udstyr. Vi har sådan en her mere. Vi kan sætte op herover.
her for eksempel. Ja, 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 og så kan vi, har vi mere end en måske? Nej, det har vi ikke. Det har vi ikke. Men har vi en wire her? Boop! Og, så har vi sådan en også. Se bare det her. Vi kan næsten ikke lave flere penge nu. Vi har vundet spillet nu. Så mange penge laver vi. Vi laver nu 3 sekunder. Nogle gange 2. De fleste gange 3 sekunder, ikke også? Så nu begynder det at gå lidt hurtigere. Lille smule hurtigere. Okay, small transformer. Upgrades energy and make. Jeg ved jo ikke, om... Jeg ved jo, hvor meget den her gør. Altså, jeg ved jo, hvor god den her... Jeg tror, vi er nødt til at gætte os til, hvor gode ting er. Men jeg tænker, at det næste, vi skal købe, det er den her hamsterhjulet. Den kører vi nu. Bye. Hamster Wheel Generator. Vi har gjort det. Vi har cancel. Vi har købt den nu. Der, ikke også? Og så håber vi på, at Malte vil sælge sig ind i den. Fordi det kommer vi til at få brug for. Den sætter vi der. Enter. Ja, det er meget fint. Vi skal enter den, men vi er nødt til lige at have... Skal vi lige prøve den her først? Move. Bare lige for at se, for det kan være, at vi skal have en endnu bedre en end den her. Ah, hvor skønt. Nej, hvor dejligt. Nej, hvor dejligt. Okay, lad os lige give leave. Fordi vi kan ikke lige se, hvor meget den giver lige nu. Så vi tager lige den. Nej. Den der, move. Okay, det synes bare, at det er rigeligt der. Malte, vil du gøre det? Det må du gerne. meget gerne, faktisk. Fordi det her, så skal jeg bare stå her, eller? Fedt, mander. Malte, prøv lige se, om du kan komme den. Det kan jeg ikke. Okay, det er meget fint. Det skal jeg selv gøre. Okay, hvad der er. Tager vi dig. Move over here. Dig. Move over here. Fordi så kører vi lige Shopperino. Vi kører lige en Transformer, gør vi ikke? Vi kører lige sådan en her mere. Er det bare sådan en, vi skal? Skal være sådan en stor en, måske? Nej, vi skal have den her, ikke også? Nej, vi skal have den her. Bye. Der, han har gjort det. Der, Primitive Transferer. Nu går det der, fordi så kan jeg være herinde, ikke også? Og jeg tror... at selvom jeg er i den, så kan jeg... Så nu får vi nogle gange 4 sekunder. Wow! Så kan vi stadigvæk arbejde. Så jeg tænker, det næste, vi skal... Det her er også den, jeg løber på. Vi skal have dem her, ikke også? Harness the power of the sun. Det er det, vi skal. Kan jeg kigge på, hvor meget de her ting genererer egentlig? Hvis jeg nu lukker ned for dig. Kan jeg klikke på den her? Nej, jeg kan ikke se, hvor meget de sådan genererer. Det er lidt irriterende. Jeg kan kun se, hvor meget ledning, der kommer i. Det kan godt være, vi skal have en bedre en her, egentlig. Det kan godt være, den er for skrald. Der bliver ved med at være 4 i her. Gør der også det i de andre her? Nej, gør det ikke. Nej, det gør det ikke. Okay, så jeg vil få mere ud af det, hvis jeg tog den her. Så withdraw. Og så købte jeg i stedet for sådan en her. Bye. Der. Han har gjort det. Se, nu er vi på 5 i sekundet nogle gange. Nu kommer man af med sin energi. Okay, så det er det, der skulle til. Nu laver vi lidt flere penge. Ikke også? Vi laver ikke mange penge, vel? Vi laver lidt flere penge. Burde jeg ikke tage denne her... Oplæg. G-leaf, ja, det tror jeg nok. Burde vi ikke tage og flytte den her? Så lige withdraw. Tager vi lige den her. Og siger move. Det er. Burde vi ikke tage den og sætte den derover? Fordi når den rører igennem den her, så tjener vi flere penge, ikke? Får flere penge nu? Jeg er ikke sikker på, at vi får flere penge. Se, der kommer meget energi i den der. Ah, vi skal også opgradere den her. Okay. Den her. Så opgraderer vi ledningen. Haha, vi styrer. Industrial wire, det er det, vi skal tage. Yes. Industrial wire. Boop. Der. Så går vi ind i... Tager vi der. Prøv at se her. Bum. Han har gjort det. Tror jeg. Den kan ikke komme af med sin energi hurtigt nok, den her. Okay, så den her. Det ser fint ud. Det ser fint ud. Det er den her, der ikke kan komme af med sin energi hurtigt nok. Hvorfor kan den ikke det? Ja, hvad kan vi købe mere? Hvad kan vi køre med? Der er også den her. Far more enforcement alarm for high ground alarm to be much faster. Så det er sådan en, vi skal have. I don't know. Det kan også være, det er sådan en, der vi skal have. Jeg tror, vi er nødt til... Jeg ved det ikke, vel? Vi går ind her. Kører vi en generator med. Vi skal have sådan en solen her. Den kan vi køre nu. Bye. Boop, han har gjort det. Fællesskab sammen med sig selv har han gjort det. Det er... For der står ikke, hvor meget den her giver. Det burde der jo gøre, ikke også? Det er som om, vi kommer ikke rigtig op at lave mere energi, vel? Why not we do that? Den her kan ikke komme af med det hurtigt nok. Det er ikke ledningen her, der er problemet. Hvad er det, der er problemet her? Goddammit. Er det ledningen? I don't know. Så vi tager... Hvad skal vi så bruge? Så skal vi bruge... Hvad der? Vi prøver at købe en federe ledning. Vi prøver at købe den her ledning. Bye. En af dem der. Boop. Og så tager vi den her. Og siger withdraw.
Der, så tager vi den her. Der. Den her move. Der. Der. Og så siger vi, har vi the big one der. En forced wire. Der. Sådan. Sker der noget så? Hjælp det? Tror jeg, det gjorde. Jeg tror, det hjalp lidt. Ikke meget, vel? Hjælp lidt. Jeg siger ikke, det hjalp meget. Jeg siger bare, det hjalp lidt. Kommer den her hjem med? En dodge wire. Og vi skal bruge, vi skal bruge en til der, mander. Svært at sige. Hvorfor kan vi ikke... Okay. Rolig nu. Kan vi ikke lave sådan et eller andet... hvor vi connecter flere til den samme transformer? For jeg kunne godt tænke mig bare at købe sådan... den her transformer. Basic transformer. Et eller andet. Hvordan kan den hedde Basic Advanced Transformer? Det giver ikke nogen mening. Det gør jeg dårlig mening. Det er den, vi skal have, ikke også? Det er mega meget, den vi skal have. Det her, det bliver dyrt. Det her bliver meget dyrt. Men vi har brug for sådan at kunne lægge ledninger sammen. Og køre dem gennem det samme energy boiler. Det er måske bare det, man bruger de her til. Så vi kunne tage machines. Køre to mere af dem her. Køre tre af dem. Boop. Han har gjort det. Fordi så skifter vi alle ledninger herud. Med det, så fjerner vi lige move, nej, withdraw, den her, move, der, yes sir, så tager vi den her, withdraw, så lægger vi en forced wire ind her, tror du begynder lige noget nu, så tager vi den her, nej, den der er fint nok, vi burde stå i den hele tiden, ikke, vi burde stå i den hele tiden, der, det er meget fint, så tager vi den her, siger withdraw. Der. Vi kan ikke lave nogen sådan kryds med dem her, vel? Nej, kan vi ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor vi ikke kan få lov til det. Men det vi har nu er mulighed for at købe flere. Endnu flere af dem her. Så vi kører, siger move den her. Siger faktisk withdraw den her. Og så kører vi end den her. Ja, bye. Kan love dig for, at vi skal have solar panel basic. Der. Han har gjort det. Men det er som om, vi tjener ikke flere penge af det. Hvorfor tjener vi ikke flere penge i de her? Er de bare skrald de her solpaneler, eller? Jeg forstår det ikke. Hvorfor er de det? Sender vi dig. Der. Det skal vi bruge. Det er som om vi ikke får mere ud af det her. Kan I se det? Jeg tror, det er transformeren, der er skrald lige nu. Jeg tror, vi skal bruge en bedre transformer. Jeg tror, vi hopper ud af den her. Fordi, altså, hvis energien ikke kommer hurtigt over den her. Hvis det bliver den her. Nu er den 10 her, ikke også? Hvis den bliver for meget den her, så er det enten den her, der er problemet, eller transformeren. Jeg tror, transformeren er problemet, eller den her. Jeg tror, vi skal have en federe transformer. Og hvad koster en federe transformer, tænker I? Det er dyr konkret, det er meget dyr. Hvad har vi egentlig lige nu? Vi har en primitive transformer. Lad os lige få den op at køre. Der. Fordi det er jo gratis penge også. Det er jo gratis monetas lige ned i foret. Den er vi to af. Nej! Hvad sker der? Der. Ja, sådan der. Det laver lidt penge også. Det laver lige lidt monetas. Det har vi selvfølgelig brug for. Men jeg tror, vi skal opgøre den her til en federe. Den her kan ikke komme af med sin energi hurtigt nok. Og den næste koster... nette sum er... 600 bananer. 600 bananer! Okay, ikke noget problem. Ikke noget problem. Er jeg klar? Vi har kørt nu. Vi har næsten kørt nu. Vi har kørt den nu. Der. Bye. Der. Det er det, der skal til. Det er det, der skal til. Så siger vi... withdraw dig. Boop! Så tager vi the big one. The bigger one. Se nu der. Kommer du af med din energi nu? Den kommer ikke af med sin energi nu. Goddammit. Jeg tror der kommer for meget energi i. Jeg tror ikke den kan følge med mere. Jeg tror at det her det sådan begynder en. Og den er bare skrald. Så vi tager og withdraw. Vi mover den her. Der. Så mover vi den her. Der. Og så sætter vi. Vi har jo sådan en her. Ikke? Vi har i hvert fald en af dem. Der. Sådan der. Så burde jeg kunne lave en del energi her nu. Det hjælper lidt i hvert fald. Okay, og jeg tror også vi er nødt til at sige denne her. Move over på den her. Jeg er ikke sikker på den der. Men vi kan tage den her nu. Og move over på den her. Det er det der skal til. Det er det der skal. Virker den her overhovedet? Okay, den mangler et kabel. Den mangler et kabel. Den får et almindeligt basic wire. Der. Okay, hvordan ser det ud nu? Der er stadigvæk for meget energi. Nej. Okay, det her ser fint ud. Det laver ingenting det her. Det laver lidt, ikke også? Vi er oppe på 8 nu. Se, det går lidt stærkere nu. Okay, så vi fjerner den her. Der. Sætter vi lige dig. Move. Her. Og dig. Nej, hvordan ser du nu?
Den kan stadig ikke følge med. Det giver ikke nogen mening. Hvorfor kan det ikke nu withdraw den her? Hvad så? Sker der noget nu? Kommer der ikke den energi nu? Det gør den ikke. Jeg tror, den er bugt. Den er bugt, ikke også? Det må være det, den er. Der sker jo natter på den. Der, move den her. Det kan også være, der skal være en tilsluttet, for den virker. Okay. Så en af dem her, det er det, den kan håndtere, eller? En af dem. Måske to. Ved du hvad, vi sætter to. Vi kan godt undvære to. Den kan godt få to. Den får den to. Der. Bum. Men jeg tror ikke, vi skal bruge den her til den så. Move. Du får den her. Small transfer. Move. Der. Du får den her. Og så skal du bare være glad. Okay. Stiger den nu, eller falder den? Stiger den eller? Eller falder den? Den stiger. Kan I se det? Den stiger. Så selv med to til, så er det... Goddammit. Okay. To, det er den, I kan klare. Okay, men vi har en del penge nu. Så lad os lige få brugt nogle af dem. Lad os købe en... Kan vi købe en bedre general af dem her måske? Ja, det der skal til. Small refiner. Very small. This makes energy worth more. Skal vi prøve at købe den her og se, hvad den gør? Lad os lige se, hvordan den ser ud i hvert fald. Det er small refiner. Ja. Okay, jeg kan se det. Jeg kan lide det. Så vi kunne tage denne her. Og så sætte den her på. Her måske. Den er på. Her måske. Den er på. Her. Virker det der? Jeg er ikke sikker på, at det virker. Jeg tror, det virker. I'm not sure. Jeg tror og håber, det virker. God damn it. Jeg ved det ikke. Kommer der ikke i en der? Okay, det virker. Det virker. Så jeg siger, tager den her. Siger withdraw. Der, så tager vi den her. Move på der. Sådan. Bare så der lige sker et eller andet. Please lad der ske bare et eller andet. Okay, så den her kan næsten ikke følge med. Den her kan sagtens følge med. Vi skal industrial wire. Det er ikke godt nok. Industrial wire er ikke godt nok. Withdraw. Der. We need this. Enforced wire. Move. Sådan. Er det, der skal til? Jeg ved ikke, om det er. Jeg tror, den her er også for lille nu. Sådan. Nu bliver det ikke vildere. Nu bliver det ikke større. Nu må den simpelthen til en klap kaj. Den her kører fint. Den kan... I don't know. Jeg ved ikke det, vel? Jeg ved det. Jeg tror, at den står og blinker, så jeg går ud fra, at det betyder, at den laver noget. Jeg ved det ikke. Det er min første dag. Den her, den er skrald. Der er ikke nogen, der bliver glad for. Vi tager den her. Move over til den her. Det er det, der skal til. Den her. Og nu får vi gang i alle de her ting her. Bare lige fordi, vi skal lige se, hvad har vi at gøre godt med her. Vi har en small transformer her. Fordi så sætter vi... Vi har nemlig sådan en her mere. Nu går det stærkt. Kan I se det? Kan I se det for jer nu? D'er. En forced wire. Det har vi ikke gjort. Okay, Malle døde. Han fik strøm. Han fik stød. Det er fint nok. Så må det være, ikke også, Malle? Det kan næsten ikke være anderledes. Så jeg ved ikke helt, hvordan vi kommer til at tjene mange penge i det her. Men hvis det skal blive sådan en serie, det kunne det godt, fordi vi kunne sagtens blive gode til det her. Så kan I vise det super nemt. Ved at trykke på like-knappen nedenunder. Og smid en kommentar og fortæl mig lige præcis, hvad du synes. Tusind tak, fordi du spørger. Jeg håber helt meget, vi ses. I næste video.